Velkommen til en ny lille vlog her, og vi er altså ankommet i sommerhuset her på Romø, som jeg jo selvfølgelig har købt til jer, der følger med derude. Og jeg må sige, jeg har godt nok fået en del henvendelser på, at vi skulle optage lidt her fra sommerhuset af. Så det er min plan i dag. Jeg har lige været bade, og nu skal vi lige til at kigge på noget mad. Det er godt nok begrænset, hvor meget vi lige har i huset, men vi kan få nogle proteiner. Hvorfor sidder den her griner? Vi har søde sager. Vi har noget. I kan lige få lov at se køleskabet her. Ja, som I kan se, så der er lidt vi skal vist op lige at købe lidt i dag. Men i det mindste, så har vi kraftedet med. Hvor fanden er de henne? Åh, de er her. Vi skal lige have to proteinboller, lige med noget ost. Appetitten her om morgenen, den er ikke lige frem, fordi at maven den råber og skriger efter mig, når man lige har stået op. Det ved jeg ikke, om I kender. Så vi skal lige have to proteinboller med noget ost. Og så skal vi nok også lige op og have nogle gode carbs op i den lokale spar. Og så skal vi fandme op og træne. Og de andre, de skal træne ryg og bryst i dag. Min træning, den er lidt mere kedelig, desværre. Jeg skal op og træne læg i hvert fald, skal jeg lige have taget. Det er vi næsten nødt til. Lige lidt sideskulder, lateral raises, cable lateral raises. Så skal vi fyre noget arm hurtigt. Og så er der ben i morgen. Det ved jeg ikke, om jeg optager, men nu må vi lige se. Men next up, lad os se, hvad der sker. Hvor er din mobil? I kan lige få en rundvisning her i sommerhuset, så jeg der ikke har følt med på TikTok. Vi starter altså herude, det er lidt til at se, men herude, der har vi køkkenet. Sådan et gammeldags hus fra 1800-tallet eller sådan noget, tror jeg. Og så går vi lige herude i gang. I må lige undskylde mig for lyset, det er sådan det er, når man der er dårligt lys. Det er sådan det er, når man bor i et hus fra 1800-tallet. Og herinde, der har jeg sovet. Et lille rum. Okay, jeg sætter lige kameraet til om. Sådan der, så kan I bedre følge med herude. Så har vi det gamle WC. Hyggelig WC. Gammel bad. Der er lige en trappe derop til et loft. Kommer vi herude. Der har min lillebror, han sidder og... Han sidder og holder med brændet. Og herinde, der har vi pioneren. Pejsen skal passes. Og så herovre, der har vi, der er lidt rodet, det kender vi gerne. Så er der selvfølgelig et rum herinde. Og så er der også et rum derinde. Men next up, nu skal vi lige op og handle. Jeg har lige lappet to boller ned med noget, ost. Nu skal vi lige op og handle, have nogle kulhørter og have en god træning. Godt, der er så sjovt. Det lyder som om, du har styr på det hele. Det har jeg da. Jeg har det ikke. Hvorfor har jeg ikke det? Skal vi spille pyt der? Nej. Jo, vi skal spille pyt. Vi skal op og træne først. Ja, ja. Hvorfor fanden vi kommer i gang i det båd? Kan jeg ikke lokke dig med et eller andet? Du kan lokke mig med en massage igen. Ja, du får massage. Jeg kan give dig en... Vi kan få en halv energidrik. Hvad siger du til det? Du får en halv energidrik. Er den købt? Er den solgt? Den er solgt. Mine damer og herrer, den er solgt. Og den var billig. Den var billig købt. Vi skal op og træne nu. Så er vi ankommet. Så er vi på vej. Satan, mand. Er vi på vej til træning nu? Ja, vi er i hvert fald. Men det er fandme et hyggeligt område, det her. Det er et hyggeligt lille kvarter, vi kører rundt i her. Det må jeg sige. Hoppa. Hvad står træningen på? Skulder og triceps. Bum. Ej, I skal jo skulle I ikke alle sammen køre brystryk i dag? Jo. Vi kører brystryk. I har taget den gode. Det gør vi. Den gode. Så er der gæster. Ja, så vinker de alle sammen. Pussel horn, jeg har. Ja, det. Det er fandme udmygende, når der endelig er folk, der virkelig pisser mig i trafikken, og jeg virkelig har lyst til at dyre, så får de sådan et fucking knalderhorn i. Altså, det er ligesom, hvis du er ude at cykle, og du bare har den der fucking ringklokke, altså, hvad fuck sker der? Kigger alle sammen, så du kan da ikke bare gå og dytte folk. Det er sådan, du gør hernede. Det er sådan, man hilser. Det er sådan, man hilser. Du skal tænke på, de tysker, de fatter ikke noget. Fandt du lige noget mysli? Åh, mine damer her. Find stolen frem. Så der er Coco Puff til 17, du ved siden af. Jamen, hvor fuck? Er der?
Der skal jo være en vi skal. Jamen vi var der skal brød, men det er ikke nede i den her slikafdeling. Det er det næsten sikker på. Lige der. Hvor? Herovre? Ja, okay. Jamen skulle vi skulle man lige have lidt 37. Hvad med sådan en her, Mads? Lige sådan en lige sådan en snackpeber. Ja, til pizzaen. Simpelthen ikke have noget grønt. Jo. Nej. Det skal bare, Mads. Jeg skal betale for det. Jeg skal betale for det. Skal ikke have en rygmyk. Hvad? Man burde fandme, hvis vi kunne finde nogle mandariner. Lige sådan mandariner at snakke i, det er altså ikke helt tosset. Hvad? Ja, det er appelsiner. Det er for bøvlet. For meget bøvl. Der er jo ikke pizzabrød her. Men det skal jo... Er vi ikke enige om, hvis de har pizza? Jo, her. Er vi blinde, eller hvad? 7 kroner. Studio billig. 4. Hvor mange pizza skal I have? Jeg tror faktisk 2, det er godt. Jeg skal have 4. Skal du 4? En stor fyr. Og I spiser 4. Jeg skal 5 kroner 4. Du spiser 2 til aftensmad, og så spiser du 2 til natmad. Det gør man jo. Det gør man jo. Det er jo det, det, er det man gør. Det er jo det, man gør. Det ja. Men nu mangler vi bare noget nu skal vi bare finde noget tomatsauce, så er vi fandme. Jeg kunne faktisk godt lide noget på min kok. Ui, sådan nogle vindruer her at sidde og snakke i for satan. Det er fandme lige før. Sådan en sådan en halv kilo røde druer. Det her. Jeg skal lige have nogle druer i aften. Ja. Jamen så mangler vi egentlig bare tomatsauce, gør vi ikke det? Er der mere, man skal have på? Så har vi kød derhjemme, og så har vi... Jo, pepperoni! Vi skal have købt pepperoni. Vi skal have købt pepperoni, ja. Det var en fejl. Hvorfor tager du ikke de grønne? Hvad for nogen? De røde er meget bedre end de grønne. Det er regel nummer 1. Du får en god, stor grønne, som er sådan lidt sur. Nej. Den grønne, den smager ikke noget. Den grønne, den smager mindre. Den er sur. Den grønne er børnevenlig. Den er sur. Den er god. Den der, eller? Hvad tager du? Hvor har du fundet den? 6 kroner. Hvordan fuck er den blevet billigere? En Coops? Hvordan? Er det overhovedet muligt? Ui! Jamen skal vi... Jo, 80'erne. Er en ikke nok? Jo. Jamen skal vi lige have noget pepperonia? Noget pepperonia, så tror jeg fandme, vi vil være der. Man kan jo køre den helt. Den helt dyre. Og så købe sådan en kvalitetsscene. Så det eneste, der er forskelligt, det er bare, der er oregano i det der. Det kan vi selv prøve i. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Det er jo selvfølgelig noget, man kan diskutere. Så vi ham, der er medarbejder, han har kub på. Han har kub-trøje i en superbrus. Skal vi have noget hakkekød, eller hvad? Ah, fuck, det er dyrt. Jeg troede, det var sådan noget 450 gram for en 20'er, så det er 200. Det er jo skam. Det er det. Hvad med noget risifuti til 16? Eller... Ej, kakao er faktisk ikke så galt. Jamen, hvor fanden har vi... Det kan sgu da ikke passe. Altså, jeg ved ikke, hvor det skal forholde sig henne. Hvor mange skal vi have? En pakke, er det nok? Altså, vi har 400 gram skinke også. Det tror jeg ikke, det er. Vi skal have to. Tror du det? 300 gram? Hvis du putter 4 på hver, så er det 16. Hvad vejer hver styk? Hver styk vejer nok 2 gram. Så er det 32 gram per snude. Ja. Hvor meget er der i den enkelte? Der er 150. 32 gange 4, det er 138. Så en pakke burde faktisk på papir være nok. Så tager vi en. Det tror jeg faktisk. Hvis du skal tænke på, at vi har også oksekød. Ja. Og vi har ost osv. Den der med i min. Og, ja. Jamen, vognen? Ja, nej. Hvad? Du skal ikke stå og tage en vogn med. Mads? Skal vi op og skal vi diskutere med mig? Haribo-priser? Op ved kassen? Skal vi stå og diskutere om Haribo-priser op ved kassen? Har du aldrig mødt nogen mennesker, der står og diskuterer om Haribo-priser? Jo. Men skal vi ikke diskutere, om vi vil have den til 40, så? Ej, Rasmus. Skal vi så ikke diskutere, at vi vil have den til 40? 28% spiser jeg. Jeg tror, det er godt, at man ikke ser prisen. Jeg ser lang diskussion. Du hjælper dig. Ja. Vi skal bare lige have skabt en kø bag os først.
Jamen, skal vi kalde den, eller hvad? Skal vi kalde den? Altså, skal vi have nogle... har folk snacks til i aften, eller hvad? Jeg har købt røde druer. Jeg har mysli. Vil du bare sidde og... Jeg skal bare have mysli. Med mælk, ja. Ja, okay. Så vi er ankommet til gym, og de andre tre, de er gået herind for at... bænke. Det kan være, at jeg lige skal komme med nogle gode tips til jer herinde. Jeg er jo tidligere bænkteknik. jeg var lyset i Danmark. Ej, nej, René. René, ej. Hvad laver han ikke? Prøv lige at se, hvorfor ligger man så derude med tommelfingrene? Man kan sgu da ikke, presse med fire fingre. Det er rigtigt, man skal fjerne. For den ene tommel... Ej, det er endnu værre! Det var endnu værre. Hvorfor du ikke gripper om stangen? Rar. Der er ikke noget, der skal være rart her. Så ser vi pioneren. Kan han bink? Pioneren gør det samme. Binker med ring. Han tror, han er Arnold. Søvren der. Brung. Faktisk en god bane, det der, Mads. De der albuer der. Hold kæft. Prøv at se, han rammer lige toppen af torsoen. Han ved, hvad der er op og ned her. Faktisk en god bane, det der. Han mangler bare lige at få de der fucking hæle ind. Det ser ikke helt tosset ud, det der. Prøv lige at holde det kamera her. Så skal jeg lige vise jer et sindssygt startposition. Der giver jeg alle sammen 20 kilo. Skal jeg holde. Nu viser jeg lige et sindssygt kiv her. Du kører jo ikke efter competition standard, altså jeg vil snyde det. Jo. Det er bare heroppe, ikke? Op på benene her. Ind her. Ind her. Hvad fanden sker der? Herop, om den kører op og væk. Hold lige heroppe, spænd. Tag løn, stang. Nej, du folder dig selv. Plus, du rører lige. Tag den herned. Hvad fanden sker der? Bum. Så jeg var spændt, som en fucking flitsbue. Du bruger op og laver noget med en miskab. Ja, jeg ligger fucking spændt. Mine ben er trukket helt op, så jeg får et fucking godt spænd i min quads. Lige der mærke, og så lige skub på benene. Ja. Og så lige få grippet fingrene rundt. Vi skal næsten prøve. Det så fuldstændig vanvittigt ud. Det er bænk. Jeg er tit af bænk. Jeg overvejer faktisk at lave bænk comeback. Ja, okay. Det kører faktisk godt. Jeg tror, jeg kommer op og snuse til nogle gode kiloer. Jeg smiler dig. Du synes, det er så sjovt, måske? Nej, det er en god øvelse. Du morder. Men altså, det er det næste video. Cable ladder raises done. Så er vi altså ankommet til triceps. Og normalvis så plejer jeg faktisk at køre min skuldertræning for mig selv. Han er cutter, så jeg er lidt mere isoleret. Så det er ren skulder, og så en ren armtræning. Selvfølgelig har bedre tid til hele. Men fordi at jeg lige har sprunget en enkelt træning over nu her, på grund af at jeg skulle ud og hygge mig. Altså jeg var lige ud til en julefrokost den anden dag, så sprang lige en enkelt træning over, så smed vi altså noget arm her ind. Og vi starter altså med noget one arm, single arm, tricep push down. Klart min yndlings triceps øvelse overhovedet. Jeg vil mene, altså hvis man har sådan lidt, jeg har lidt, haft lidt bøvl med min albue og sådan omkring min led, fordi at, ja, det, jeg ved sgu ikke, for styrkeligt efter sådan noget. Det er bare sådan, de er lidt smadret stadigvæk, og jeg lå så meget ud, og det ret takterende for min albue. Så jeg synes faktisk, det er fucking lækkert lige at køre tricep pushdown først. Jeg føler, det hjælper noget. Om der er noget om snakken, skal jeg sgu ikke kunne sige. Vi starter lige med et tungt topsæt her på en 5-8 reps, tænker vi får. Og så
kører vi back off 2 sæt efterfølgende med lidt lavere vægt. Første sæt done. Det var lidt, du mener, det skulle være et tungt sæt, det blev det godt nok ikke der. Men så kører vi bare den her vægt. Jeg tror, vi fik 12 eller 13 reps, så jeg kører bare den samme vægt tre sidste sæt. Fordi jeg burde falde ned og køre måske 10-11 næste sæt, og så ramme mellem 7 og 9 reps i sidste sæt. Så det er faktisk nogle fine kilo, jeg valgte. Så du ved, hvis du gerne vil køre topsæt, og du, som jeg har gjort, sigte lidt undervurderet mig selv. Jeg troede ikke, jeg var så stærk. Så om man lander, lad os sige, plus 12 reps i sit første sæt, så kan du egentlig blive på vægten hele vejen igennem. Men hvis du, som jeg gerne ville have gjort, har startet på et tungt topsæt, så vil det give mening at gå ned i næste sæt, fordi du altså bliver svagere på hver sæt, hvis du altså kører til failure. Hvis du kører rea 5, så vil jeg sgu ikke gå noget gang i. Ja, den her, du ved, den her, det træk, du laver herfra i den maskine der, det er jo basically bare et træk ud til et lats. Det er jo den samme bevægelse, hvis du kører en one arm row. Altså, jeg er ikke det samme. Altså, du vil ramme lidt mere din nederlat, fordi du laver et horisontalt træk. Ja. Men... Men skal så ramme overhovedet? Jamen, det vil være bedre at køre noget. Du ved, nu, hvis du starter med den der, det er jo meget lats-biased øvelse. Ja. Så vil det give bedre mening at køre noget op og back efter. Hvad skal det være? Det kunne være en... jeg ved det fandme ikke. De har ikke lige nogen. Altså... Det der, det er også bare... Det der, den der maskine, det vil også bare være sådan lats, bro. Kør noget... Ja, hvad for noget? Ja, så vil du op og back. Så vil du op og back. Men du vil nok skulle... hvis du kan lave det... det ved jeg fandme ikke engang. Noget bend over row. Det gider du ikke. Hvad med noget... noget row nede fra, du ved, bunden af et kabeltårn. Og så trække op til din lats. Hvis I har den der skovl, du ved... Har du ikke det? Eller... Chin-ups. Pull-ups vil være op og back. Havde du lavet køre pull-ups? Jeg mener selvfølgelig ikke, at du har haft mig selv ordentligt. Du skal bare lave noget row til din up og back, og så, eller du kan ikke presse dig selv i en pull-up. Nå. Så lærer jeg den her. Den kan du godt køre. Jeg tror bare, den er fucking lort. Ja. Vi er ankommet til tredje øvelse, og det er altså noget silly dumbbell curls. Jeg skal køre noget single arm hammer curls også i dag. Normaltvis vil man sige, at det gav mening at starte med unilateralt arbejde. Generelt set til den muskelgruppe, man gerne vil træne, så skal man starte med unilateralt. Men jeg vil lige køre noget tunge. Og så sætter jeg lige albuen op af en let på lavende ish-maskine, de har her, bare for at få noget støtte til min albu og for at være lidt mere stabil. Sæt med dumbbells done. Ikke lige det tungeste, det er fordi jeg har haft noget bøvl med håndledet. Jeg har lige lagt syg, så jeg har faktisk kun kørt biceps én gang, så jeg vil helst ikke... Jeg kan stille og roligt op. Sidste uge kan det sådan noget 14 kilo, så jeg kan stille og roligt op. Normaltvis så vil jeg gerne køre plus 20 kilo den her, men håndleden er faktisk lige begyndt at blive lidt bedre, så jeg vil helst ikke fuck op. Hvis jeg skal op og køre plus 20, skal jeg have flere af mine wrist wraps på. Så vi kører bare på 15 i dag. Det er en god vægt, det er lækkert. Så der er ikke så meget mere at sige til det. Vi er blevet færdige med første biceps øvelse, og nu skal vi tilbage til vores sideskulder lige at færdiggøre den. Og der kører vi altså bare en side med dumbbell ladder race, så ikke så meget fis. Normalt hvis man skulderdag, så kan jeg faktisk godt lige at starte med en sensitiv skulderpres, eller bare en
skulderpar sin maskine. Bare lige for at få lidt forskulder ved, det skal man have. Så lad os tage sjovt. Det har vi sgu ikke tid til i dag, så vi kører noget siddende dumbbell ladder race. Der er sgu ikke så meget forskel ind i kurv. Du har nok i princippet kørt lidt flere sæt i den anden, men ja, den er lidt tungere i forkortet stadie, og der er en lille smule mere traps. Men ellers, så er der sgu ikke så meget hokus pokus. Tre sæt her, mine damer og herrer, og så videre til noget triceps igen. Jeg kan ikke se mig selv. Uden chest pump. Skal jeg lige væk. Der er lidt armpump på. Jeg kan lige se fysikken derude. Uden chest pump. Lidt armpump. Ryggen er fandme god. Jeg ser benene. Jeg kan gerne lige se benene. Så mangler vi faktisk lige noget triceps og biceps. Og normalt så vil man sige, at nu skal vi til at køre long head triceps. Og jeg har det sådan, jeg er fucking ligeglad. Det må jeg bare sige helt seriøst. Medmindre I har fucking 30 cm små tændstikkearme. Ej, det føles ikke engang. Hvis I ikke har trænet fucking 5 år. Så fucking lige om at gå op i jeres ruder på jeres fucking biceps og triceps, så hvis det er. Kommer ikke vejen med det. Men det værste er, at jeg gør det selv, så jeg er pisset opmorsk, men du gør det ikke, fordi nu er jeg sommerhus. Men det kan jeg godt finde på, hvis jeg har en hel armtræning, men det er sådan lidt fucking ligegyldigt. Altså, lad være med at gå op i jeres arme, for I fucking har været 45 cm, i hvert fald 43 cm forholdsvis svøtte arme, så kan det være fucking ligegyldigt. Altså, de skal nok vokse, så lad være med at bruge for meget tid på det, Pierre. Hellere fokusere på at træne hårdt og få nok mad. Mine damer og herrer, min lillebror og hans kammerat er begyndt at lave en lat eller en battle her. Okay, måske. Okay, hvis I kan ikke gøre det et andet spejl, så kan vi lige få en battle her. Så kan the audience også være med til at vurdere her. Okay, lidt tilbage her. Ja, cirka samme lys. Er vi klar? Et lat spread. Altså, der er faktisk, det ligner, at Danilo hans lat, de popper en lille smule bedre ud, men der er selvfølgelig lidt bedre bryst på dig, René. Kan vi lige få et tight chest? okay, Danilo. Jeg vil stadig sige, der er lidt mere skulder på René her, men den er fandme tæt, og lidt mere chest på René. Men den er ikke long gone. Lad mig lige se en back double biceps. Den bliver spændende, den her. Yeah. Ah, den tager René med længder. Den tager René med længder. Der er fandme mere fylde der. Hvad med benene? Hvad med benene? Hvad med de lats? Hvad med de ben? Må vi se de ben der? Ja, er I for små ben til, de skal med på video? Nej, jeg skal ikke til at stå i øndervok, så... Det er fandme nogen, der ved, de har små ben. Jeg kan godt lige... Okay. Hvad med baglårene? Baglårene er ikke noget, og... Der er ikke noget. Men det er fandme en tæt battle, tæt battle. Vinder René, vinder Danilo. Ej, okay, jeg vil faktisk sige, Danilo har ham måske på benene. I må vurdere det derude, the audience. Du må tage i gang. Lille bruder, vi må tage i gang. Jamen du, den battle er tættere, end jeg har håbet og troet på. Jeg kan godt. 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 Jeg kan godt.
Ja. Shit, mand. Fuck! Okay, de var netter, det er fordi... Jeg var faktisk en fucking stærke tilsæt, jeg plejer at køre sådan ned. Når det er nummer 2 øvelse, jeg plejer at køre sådan ned. 10-11 reps på 68 kilo. Jeg tror på, at jeg fuldstækker den næste sæt. Du var ude og bide jern der lige der. Hvor mange reps har du op? Jeg ved det faktisk ikke. Var det ikke 14 eller sådan noget? Eller 12? Mere. Mere? Mere! Jeg var plus 20 der. Jeg skal lige se det sæt der igennem. Shit, mand. Jeg er ret sikker på, at jeg kom plus 20. Ja. Plus 20? Ja, jeg sætter, jeg plus dækker. Ja, min tram er fucking træt, når jeg kan single arm med plus derovre. Ja. Det tæt her, plus skulder, lidt pisse. Jo, jeg fik faktisk det. Jeg har lige set sættet igennem. Det blev altså 23 reps. Så ikke er lige for sjovt, vi skal prøve at fuldstække den. Ja, måske ikke en god idé. Men så vi tager lige væk den to tak op i hvert fald. Ja, hvis jeg var trudt mig, så skulle jeg lige fuldstække den der, men jeg vidste ikke, at jeg var blevet så modbydeligt stærk i mit triceps. Og jeg tog også konsekvensen af at pikke lidt for lavt, så må man jo køre til failure alligevel. Så må man jo køre 23 reps. Så er vi nået til sidste øvelse i dag. Jeg skulle have kørt noget one-arm. Hvad hedder det? Hammerkøret i kabeltårnet. Det er en øvelse, jeg begyndte på. Jeg synes, den føles fucking godt. Du ved lige, bare sætte kabeltårnet i bunden, tage et ræb. Så man lige tager den ene arm, du ved. Til lidt frem, find et bænk, så I kan stabilisere med den anden arm. Og så kan I bare til fail en arm ad gangen. Men fordi at vi har lidt travlt, eller vi er ikke travlt, men de andre er done med træningen, og vi gerne tage hjem, vi skal til at spille risk. Så har jeg bare lige loadet 15 op på den der easybar-kød, og jeg aner ikke, hvor tungt det er. Jeg kørte den aldrig, så... Jeg smider 5 bevær på side, og så kører jeg bare lige 3 sæt til failure, og så er vi done. Så ja, next up, lidt biceps, og så er vi altså på vej hjem.